Der er simpelthen for mange muligheder. Det har du fuldstændig ret i, Lars. Og det her, jeg kommer ind i billedet. Din energipartner. For når det handler om omstilling, så starter man lige præcis der, hvor du er. Hallo? Din energipartner Camilla, hvad kan jeg hjælpe med? Ja, vi sidder altid klar til at hjælpe dig med OK Energi, og vi hjælper også med at gennemskue, hvilken fleksibel løsning, der er den rette for netop din virksomhed. Ja, vi er nok mere til skræddersyede løsninger, frem for dem, der passer alle. Er du OK nu? Der er så mange krav til jer virksomheder i dag. Og I hele tiden skal være oppe på dupperne i forhold til omstilling og dokumentation. Så mange nye valg og veje at vælge. Men det er vi specialister i. Og vi har hjulpet jer før. Måske ikke lige dig personligt, men din tipoldefar Lars her. Fra kul til olie. Og din bedstefar fra olie til varmepumpe. I over 110 år har vi hjulpet jer danskere igennem omstillingen. Derfor har vi sat ladestander op til dig i hele landet. Hey! Har I så længere diesel til min dame her? Bare rolig. Selvfølgelig har vi det. Fremtiden er elektrisk. Ja, måske endda en flyvende traktor. Men tempoet skal give mening for dig. Så derfor, så skal du skrotte dit dame, før du vil, Lars. Vi har OK Energi til alle. Vi følger også bare med tiden. Ligesom dit erhverv og verden omkring os også gør. Vi kan holde din virksomhed kørende på tværs af alle energiformer. Og dermed også dig. Vi hjælper hinanden. Det er den måde, vi tænker OK Energi på. Og som kunde kan du også vælge at blive medejer. Vi er 100% dansk ejet, så en del af overskuddet går hvert år tilbage til fællesskabet. Så hvorfor ikke samle al energi et sted? Det var da OK.